Hej YouTube, det her det er min hund. Min lille søde Wuff. Castello, han er opkaldt efter en ost. Ej. Ja, det er han faktisk. Giv på det. Giv på det. Castello, giv på det. Det var godt. Castello er en dygtig hund. Ja. Var det den hvide seng? Ja. Og han er en dansk-svensk skovhund, og han er 2 år gammel, og de lever i 15 år. Eller sådan, ikke lige præcis, men aldersmæssigt, så gør de. Ja, god hund. Nå, men det var nok alt for den her video, YouTube. Haha.